Quad. Ja, ist gut, haben Quad da. Død Quad. Quad er lavet. Nej, nej, nej. Død side, default. Jeg planter default. Bagfra, main. Fuck nogen til hovedet. Ja, to bagfra. To main. Der var drej på en bil. Der er en bil, ja. Ja, så. Sidste main. Der er også bagfra. Hvad er du, Lis? Seriøst, syv gags. Woo! Level 7! Eps. Det bliver sgu en B. Hold. Fik jeg lige ham der. Hvor var det, der var det, der var det, der var okay. Det er CT. Master. Bad. Sweet, man.